Og her står jeg så ved et meget specielt sted, der hedder Larvik. Og I kan lige se den grillede kylling der, reklame der er der uden foran det, som åbenbart jeg får at vide af klavoyanter, som jeg ikke ved er helt rigtigt. Men den her bygning blev åbenbart brugt af nazisterne til at slå jøder ihjel, som de så stadigvæk gør nu inde i menu. Og her så er I en meget speciel kiropraktor, der hedder Nemus, med en stor mand, der kommer rundt om en lille grøn mand. Og Nemus lyder jo ligesom fisk, men også, nej, mus. Og mus, det var noget, at de gjorde meget til jøder. Jøder blev gjort til mus, der blev bange for dem selv. Så det ligner en stor mand, der er ved at kramme en anden mand ihjel. Og der står Nemus. Nej, mus. Så de vil ikke have mus. Så det er en kiropraktor, der med vilje måske slår jøder ihjel. Og bare det, jeg står her, kan være super farligt, fordi at tale om det her emne kan være meget farligt. Og jeg ved godt, at jeg kan blive slået ihjel for at tale om det her emne. Men jeg vælger bare at tale mere om emnet, om logoet, som I ser lige foran mig her ved Fritzy Brygge Larvik. Om hvordan der er et bur lige der, der ligner et fængsel. Ja. Og hvordan at der, hvis man kigger fra oven, ja, her kommer der så en potentiel muslim taxichauffør. Nej, der er det så ikke. Men alligevel en taxichauffør, der ligner en politimand, der kører helt foran, som de normalt aldrig gør. Så igen vil jeg gøre opmærksom på de store potteplanter, handicapskiltene, og at der er et bur foran, hvor der er en metalstol, og jeg ved godt, det bliver brugt til et eller andet. Men alligevel, der er noget symbolik. Så går jeg videre nu her. Prøv at lægge mærke til taxichaufføren, der kommer og var utrolig opmærksom på mig, og ikke har lyst til at blive filmet. Jeg vælger at lade være med at filme ham, men alligevel lægge mærke til, hvordan han blokerede døren for mig. Meget symbolisk. Ja. Jeg går så videre her. Og I får så ansigterne at se. Og det her, det er lidt ligesom en scene ud af Day Live. Nemus. Kiropraktoren der. Og sådan ser de jo, og jeg ved ikke, om de er jødiske. Ja. Kunne være omvendt mening. Jeg ved det ikke. Alligevel, igen, det jeg har fået at vide, at det her sted er det sted, hvor de kremerede jøder under 2. verdenskrig. Og at efter de blev kremeret, så blev de begravet i det her område her. Og der stadigvæk den dag i dag er faktisk et skelethoved, hvor der står Nemus og en sexet kvinde, som det igen er fuldstændig nazistisk jødehad, der er ulovligt. Og når jeg så nu går ind og køber og handler igennem postvæsenet også, så er det så, at det er symbolisk at støtte, at man støtter 2. verdenskrig og krigen mod jøder. Men nu går jeg derind igen og filmer. Jeg ved godt, at de alle sammen er tildækket nu her. Og jeg ved, at der er masser af jøder, der handler ind her. Så nu hører de så historien om, at grillkylling er metaforisk for jøder, der er blevet stegt i en ovn, slået ihjel, og deres knogler ligger nede under den her supermarked. Og man køber det som jøde, når man går hen, uden at vide, at menu er en nazistisk organisation, som er lavet for ydmyge jøder. Jeg ved stadig ikke, om det er rigtigt, men jeg går bare videre her og filmer videre som en form for selvforsvar. Og jeg ved ikke, om det, jeg siger, er totalt rigtigt, om det er bare nogle klavianter, der holder mig for nar. Men for eksempel her ved den her post, hvor de ikke møder op lige nu, holdt de min vare tilbage, og jeg skulle prøve 3 gange, før jeg fik min vare. Så der var allerede et tegn på en form for jødehad i Boston, men det kunne også ske med andre mennesker. Og det jeg så går ind og køber i dag, det er, hvad hedder det, gulerødder og peanuts. Og så går jeg over og filmer der, hvor jeg potentielt er blevet udsat for rottegift
af en kvinde, der ikke kan lide jøder, som åbenbart er en gammel nazist. Men nu ser I, at jeg kører ind her. Jeg kører bare helt normalt Guderød ind. Og så her er det så, at det er symbolsk, at jøder køber plastik. Jeg ved så ikke, om de der, den familie for eksempel er jødisk. Det ved jeg ikke, om de er. Men i hvert fald er det symbolik i, at jøder køber plastik selv over en gammel gravplads. Og nu vil jeg så spørge, nu sker det så, at jeg køber meloner ind også. Nu vil jeg spørge hende der, om det er rigtigt, at det er en gammel jødisk gravplads. Og de prøvede så at drikke mig under bordet med, at jeg skulle købe vodka og sådan noget. Men jeg har fundet ud af, at jeg har overlevet det der rottegift. Så er jeg lige i live. Så. Hey. Jeg vil spørge dig, om du kender noget til historien om Larvik? Om det her sted her? Om du ved, om skal det være på engelsk eller på dansk? Forstår du godt dansk? Ja. Okay. Ved du, om det her er en gammel jødisk gravplads? Hvor alle jøderne, der blev kremeret, blev gravet ned? Nej. Men nu er ikke jeg fra Larvik, eller jeg er fra Trondheim. Okay, men er du jøde? Nej. Men er du nazist? Nej. Nej, men du er kristen? Atheist? Ikke praktiserende, men nej. Ja. Okay, fint nok. Ja, og der kan du så, der kan du så se, at hun ikke vidste. Og her ser jeg så maden, der bliver serveret, som jeg har spist masser af. Og her ser I mere mad, jeg har spist, havremælk og så videre, som jeg har købt masser ind af. Og så træningen hedder YT i en nazistisk jøde koncentrationslejr. Det hedder træningen YT med Øystein Petersen som ambassadør. Så du skal få mere ud af træningen. Det hedder YT. Og det er usundt. Jeg bliver ved med at filme maden her. Det er her, jeg bestilte mad. Og hvor der er nogen, der siger, at jeg er blevet udsat for rottegift. Og som jeg ikke ved, om er rigtigt. Hey. Jeg vil høre, om du ved, om det er rigtigt, at der er rottegift. Om der er rottegift? Om I har noget, der hedder rottegift, som I kalder for jødegift. Jeg ved ikke, om vi har rottegift, men jeg skal... Gift for gift, som I bruger til at forgifte jøder, der handler ind. Jøder. Jeg har hørt, at der er racehad i Norge og nazisme. Så jeg vil høre, om det er rigtigt, at I nogle gange propper rottegift i maden til jøder, der handler ind. Det var ikke jeg hørt nogen. Nej. Men det var ikke en lille. Okay. Men du, er du nazist? Nej. Nazist, nej. Ja, nazist. Nej. Jødehad. Nazist. Nej, nej, nej. Nej. Okay. Jeg er ligeglad i ånden. Har du serveret mad til mig her før? Om jeg har sat dig der? Ja, har du serveret mad til mig? Eller var det en anden dame? Jeg kan ikke huske, at jeg har sat dig med. Nej. Okay, fint nok. Men jeg ved stadig ikke, om det er rigtigt, det jeg får at vide. Men Ja. Det er ikke mere sådan. Nej, men det håber jeg heller ikke. Men det var bare det, jeg fik at vide. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Jeg respekterer bolden. Jep. Okay. Og her ser vi så noget mere mad, som bliver serveret, som jeg har købt masser af. Og her er ovnen, som jo hedder rational og så videre. Og white efficiency hedder ovnen bogstaveligt talt. Ovnen hedder bogstaveligt talt white efficiency, og der står rational senses self cooking center, står der. Det er bogstaveligt talt, det er deres ovn hedder, her over den, og så er den Euro-grill, så. Og så her er der så en tyr, som hedder Angus, som jo jøder også bliver sammenlignet med tyre og køer, som bliver sat i stand og grillkyllingen. Og så er der fiskested derovre, så. Jeg ved ikke, om det er rigtigt.
Jeg fortsætter med at filme. Vi får se, om der er nogen andre, der bliver fornærmet. Det virker ikke til, at hun bliver så fornærmet, men alligevel. Jeg ved godt, I ikke helt kan se navnet der. Jeg prøver alligevel lige at zoome ind. Så I kan se navnet der. Jeps. Og jeg gør igen opmærksom på, at jeg selv er jødestamme. Og hvad hedder det, ikke praktiserer Toraen, men alligevel vil jeg lige filme stemningen flere steder. Og her. Hallo? Hej, du kan ikke gå rundt her og filme. Det er fuldt ud lovligt at filme. Hvad? Hvad er dit navn? Du må, skal du filme herinde, for det har med personvern at gøre det. Det er selvforsvar. Det er selvforsvar? Ja. Hvad er dit navn? Ja, det, det er fuldt ud lovligt at filme. Hvad er dit navn? Nej, du må spørge først, om du får lov at filme igen. Det er lovligt. Nej, da ringer jeg politiet. Ja, hvad er dit navn? Nej, jeg er i gang med at handle ind. Ja, nu så jeg så, at jeg ikke måtte filme og tale om dette emne. Og de vil ringe til politiet. Så hvis jeg bliver taget til fange af politiet lige nu, som jeg ikke regner med, så vil jeg sige, at jeg filmer i selvforsvar. Så nu kigger jeg så efter mine peanuts, og jeg har så fået at vide nu, at de her stjerner er tortilla jødestjerner, som er symbolsk lavet i sådan til de ligner stjerner, når man sætter dem sammen, sådan så jøderne ligesom spiser sig selv. Så det er endnu en lille dårlig jødejoke om, at de ikke kan lide jøder i Norge. Om ham der kender en, som så vil tage mig til fange nu, jamen så er det jo så det, der sker, men det håber jeg ikke på. Så. Nu køber jeg min Polly peanuts, som er lavet ligesom et ansigt. Ik? Og så tænker man, nå, men det er fordi jøder, det er sådan noget, man skal spise eller sådan noget. Men nej, det, jeg vil jo bare sige, det er en peanut med et ansigt. Men det blev ikke mærke til den skæve hat igen. Og nazismen. Og ham der, der kommer efter mig der. Nej, han kommer ikke efter mig. Det var ikke politiet. Og jo, måske er det politiet. Jeg ved det stadig ikke. Og hende pigen ved jeg heller ikke. Hey, er du... Hey! Nej, hun vil ikke svare. Det er også lidt. Men jeg vil bare spørge hende, om hun er jødisk. Der er der for eksempel en muslimsk pige, som var med til rottegifteangrebet, som jeg ikke fik helt ansigtet på. Ja, og her kommer der så en, der overvåger mig. Så. Med filmer. Og her skal jeg så tage handskerne af for at kunne betale. Og er du egentlig, ved du om du er jøde? Hvad siger du? Ved du om du er jøde? Har du sagt dansk? Ja. Har du sagt sagtan? Jeg forstår. Jeg sagde prisen 100. 56, yep. Og jeg er godkender. Vil du have til det? Ja, tak. Ja, og som jøde skal jeg jo gå rundt med kvitteringen, fordi jeg kan blive beskyldt for at have stjålet. Og så vil de jo bruge det som bevis for at kigge på min mobiltelefon. Som ham, der ikke vil sige sit navn i den her forretning, der blev meget opildnet lige der. Som kommer efter mig nu her. Aggressivt. Ja, og han er troende. Troende er aggressiv adfør for ham der. Nej. Nej, men du har troende adfør. Og det er jo lovligt. Du har troende adfør.
på før jeg går ut. Nei, jeg snakket med sikkerhetssjef, så det stemmer. Så vennlig, slipp alt du har filmet. Jeg må filme alt, hvad jeg oplever i mit liv. Nej, ikke i privat ejendom. Der kan jeg politianmelde. Hvad er dit navn? Mit navn er Reiner. Og slet alt du har filmet. Hvad hedder du? Slet alt du har filmet. Nej. Hvad er dit navn? Hvad er dit navn? Lad mig være. Og her så I så, at jeg blev jaget ud af en forretning for at filme i Norge. Og her står jeg så udenfor og fortsætter min rute op til prinsessen og ser om prinsessen har tænkt mig at gøre noget. Ja, om prinsessen er rigtig.